Hej, og velkommen til Sportmaster Waves. Her hos os er vi selvfølgelig også fuldt i gang med at gøre klar til vinterperioden, og det gør vi med blandt andet en super fantastisk sko fra Nike, deres nye Pegasus-model. Den kan selvfølgelig stadigvæk alt det samme som den gamle model kan, men dertil er den blevet vind- og vandafvisende og har fået en kraftigere gummisål, som hjælper dig til at stå bedre fast i vinterkulden, når du skal ud at løbe. Samtidig har vi fået et par nye tights her fra vores eget mærke Master. Den er selvfølgelig stadigvæk åndbar, svedtransporterende, men oven i hatten selvfølgelig blevet foret, så du kan holde varmen ekstra godt i det kolde vejr. Til sidst, en vintermodel fra Peak Performance. Den er selvfølgelig dunforet, håndbar og dejligt let. Den holder dig stadigvæk varm, og så ser den selvfølgelig stadigvæk skide godt ud. Så kig ind til Sportmaster Waves, så finder vi den rigtige vintervare til dig. Hej alle sammen, mit navn er Kenny, jeg er butikschef hernede i Telia-butikken i Waves, og nu da det snart er jul, så vil vi selvfølgelig også rigtig gerne præsentere nogle af de julegaver, ja, ønsker man måske kunne have, som kommer ned fra vores butik af. Den allerførste ting, jeg gerne vil vise jer, det er den her Harman Kardon højttaler, som er en Onyx Studio 5. Det er den nyeste model fra Harman, hvor de har selvfølgelig en suveræn god lyd, som vi kender det fra deres normale højttaler. Den her, den har måske lidt mere eksklusivt design med aluminium her på toppen. Den kan selvfølgelig også stadig bruges bare på batteriet. Den har 8 timers batterilevetid. Derudover så har du stadig muligheden for at connecte den her til en ekstra højttaler, så hvis du har meget mere ud af din lyd, kan du selvfølgelig det. Derudover så har jeg et par AirPods fra Apple af. AirPods har jo mere eller mindre overtaget for deres almindelige høretelefoner. I hvert fald hvis man er rigtig træt af den her ledning, der hænger og dingler. Dem her, de kører trådløst. De kører med rigtig god batterilevetid. Du kan rent faktisk bruge dem ved at tage telefonen, med at trykke på dem og afbryde opkaldet. Eller for den sags skyld, hvis det er, du er rigtig glad for den her Siri-funktion, som der er i din telefon, så kombinerer den rigtig godt op med det også. Den allersidste ting, jeg gerne vil vise for jer, det er en bundlepakke, vi har til, ja, det kunne enten være den telefon, som du måske lige har fået i julegave, eller lige købt dig. Det er en bundlepakke, hvor du får en trådløs oplader, du får et bagcover med i transparent silikone, og så får du også et panserglas samlet i en pakke, hvor du faktisk bare har lidt gode penge på den også. Vi glæder os rigtig meget til at se jer hernede i Telia-butikken, og rigtig glad jul. Hej, og velkommen til VV Menswear. Det er snart jul, og her har jeg nogle gaveidéer til jer. Der er den helt nye fra Tommy Jeans af her. Den fås både i langærmet, t-shirt og strik. Og her der kan du se den røde t-shirt. Den fås i mørkeblå og sort. Og strikken dernede, som I kommer til at se også, den kan kun fås i mørkeblå. Det var min gaveidéer til jer, hvis I mangler nogen. Hej, det er Jesper fra VV. Og årets julegave, det kunne være en spraglet skjort. Jamen sådan en skjort her, den går super godt både til en blå habit og en grå habit. Og også bare, hvis du har et par cowboybukser på, så er den også super fint til. Så det er noget, der er meget anvendeligt. Og vi står klar til at hjælpe dig med julegaven. Velkommen til Deichmann Sko. Jeg hedder Radia, og lige om lidt er det jul. Jeg har valgt 3 forskellige sko til ham. Jeg har valgt lidt forskelligt. Jeg har valgt et par fine herresko her, hvor at, det er lavet på Nubuk med snørbånd. Sådan lidt en elegant herresko. Bunden er meget fast, så man sidder ret godt fast. Den er god til både til et par jeans, men også til et par jakkesæt, hvis det er, man er til det. Så har jeg vores her læder Chelsea boots, som er lavet på ren glatlæder, hvor at, der ikke er lynlås eller noget. Det er bare lige skohorn, og så er man i selve bootsen her, som er lækker, nem at pleje. Så har jeg valgt en, som er noget mere anderledes. Et par, hvis man slet ikke har talt, det er fint, så har jeg et par trekking sko her, som er lavet på, der er en membran indbygget i. Det betyder, at de er vandtætte, så hvis man slet ikke er til det, og man godt kan lide at gå ud og lufte hunden, eller man skal ud og gå en længere lang tur, så har vi et par rigtig gode sko her. Så hvis man imprænerer dem, så har du sådan en rimelig godt tæt vintersko. Så nem og let, og vejer ingenting heller. Så vil jeg sige tak, og vi kan selvfølgelig altid hjælp jer. I er velkommen til Deichmann. I er både sko til damer og herrer og børn. Og selvfølgelig til herren. Waves. Enjoy the new.